Ja, så er vi tilbage igen, 4 timer senere. Og vores port virker. Selvmordsport. Det var fint, det gør jeg bare. Yes. Det er noget, der kan noget nu. Ah, det var der, du lavede den. Ja. Man kan... Au, au, au. Ja. Den er ikke er helt du... fejlfri, vil jeg lige sige. Jo jo, det er bare som, at du skal vise din værd. Er du værdig til at krydse porten? Tæske rundt. Der er 1 ud af 10 chance for, at du kommer igennem. Sådan cirka. Der er 2, der kører rundt, der er de bagerste der, og så er de forreste der, og oh my god, der røg helt ned bag. Den eneste måde at komme ud på, det er faktisk at bugge sig selv fast ind i de bagerste stempler. Ja, og så kommer du ud på et tidspunkt. Ja, det gør det smart, jo. Vi bliver træt i port, de vil ikke rigtig virke, stemme, så får vi bare en total op. Jeg har stadig den her, vi pynser det på den her 9x9 port, og den fungerer ikke rigtig. Der er 3x3, det er ikke 9x9, er du sindssygt? Nå ja, 9x9, det er jo fuldstændig galt. Det er enormt stor. Vi er nået så langt, men den mekanisme, der skal hæve 2 pistons med en sandblok på, den har vi ikke rigtig fået til at virke endnu. Nej, vi kan ikke ramme takslaget. Nej, det er svært. Jeg skal lige have vist på porten, vi har lavet den færdig hernede. Sådan ser mekanismen ud. Der gør, man kan løbe glædeligt igennem her, og det kører for en. Der prøvede jeg at forfatte mig der. Men den er stilren, helvedes den, ikke? Det her kunne egentlig udnyttes lidt mere. Hvad tænkte du på? Så jeg tænker bare for sjov skyld, ikke? Hvis jeg sad lidt forsinket, så prøvede det her gulv bliver trukket tilbage, og så er det lave under. Oh my god, hvad tænkte du på så? Jeg tænker, hvis der nogen kommer herover til, og ej, hvad er det der er blevet lavet her? Ej, gud, hvor sjovt kan det være at gå igennem her, ikke? Og så efter lidt tid, hvis du lige regner lidt på det, og så går igennem her, så falder flås ind af gulvet og falder ind i en lavasø. Der var det en problem med, at gulvet hernede under, det er jo sådan set det redstone. Det er det. Og er det rent nok? Typ der er her. Vi kan godt gå et stykke ned her i princippet. Men bare her. I princippet. Okay. Så skal vi bare lave nogle stempler, som det skal bare trække til siden. Det er ganske en lille simpel procedure. Så skal vi bare lige rykke signalet. Nej, der ligger også redstone herinde. Jamen så er det bare om at rykke det lille input signal der. Så lige så bare åbner gulvet, så bare bliver den lave flod efter mig, den er lige forsinket på. Nu forsvandt døren kraftedet med. Åh. Ja, helt ved det for noget. Nå, men jeg prøver lige at lave den et andet sted. Pis. Det er altså inde i bordet. Basse. Nej. Basse for helt. Okay, jeg prøver at lave input signal et andet sted. Ja, det er skide gravity, mand. Her. Lapis. Jeg hader zombie, jeg tror det er andre spillere. Godt, så skal vi lave det der lava. I princippet, så skal jeg nok bare være deromme. Den kan vi jo sådan set bare sætte til håndtaget derovre jo. Ja, de skal bare være aktive, når det gulv bliver aktivt. Eller de skal være... Det er jo en konverter. Ja, de skal faktisk bare være ikke inaktive. Nå for helvede, vi har nogle redstone torches derinde, dem skal vi ikke i gang i. Så bugger det helt op. Tryk med en... Jeg gider ikke hente det lort. Tryk med en sjov lille tilføjelse. En lille selvmordsskagt, hvis du er dum nok, så gå og prøve døren. Hæh, hvordan kommer jeg mod døren? Bupti mand, hvad er det? Nej, hvor spændende. Så lav en lille fælde, så lokker folk til at gå derind i forvejen. Prøv lige at se her, det her det gør faktisk, at de bliver automatisk omvendt, men nu går vi til... Det er signal, som... Så rykker vi bare signalerne mere. Det er ingen problemer. Det er ingen problemer. Sådan der. Yep. Og så skal vi bare sørge for den lige omvendes, når pistons. Det er bare det, der skal være en lavepøl hernede, ikke? Jo. Det bliver der bare fyldt med redstone wiring i stedet for. Jeg tænkte på nemlig at vente... Åh, det er rent. Så skal vi vente lidt om. Så skal vi... Jeg synes, uden noget lidt andet princip her. Hvorfor kommer der lys her? Hvis de udnytter det princip. I første omgang. I princippet skal de jo være trukket tilbage på det tidspunkt lige nu. Det var de der, vi har problemer med. To redstone torches der. Jamen det er derfor, jeg lige valgte at undergrave det. Undergrave fundamentet lidt her. Men vi får så problemer med de fakler der, fordi at det er dem, der aktiverer det ned, så vi kan kun lave en lava pit på ét stempel, så det er måske kun det, vi skal gøre.
Fordi vi kan lige nu kan vi lave på hele det fire område her. De kører eksternt det område. Nej, men de kommer ikke, de kommer uden for området her. Stemplerne går kun dertil. Ja, men jeg tænker, hvor vi print. Ah, bare lave sådan en lille fælde for at gøre ikke en, der skal være skjult. Bare lave det er spørgsmålet. Bare gerne, hvis folk er dumme nok til at forsøge at gå ind, så skal de få lov til at dø. Så laver de sådan en fin udsmykning på siden der. Sådan der. Hold da kæft, det er smukt. Hvor havde vi to pistons henne? Ja, vi har stadig det her, så hele det her stykke her kan trække sig tilbage. Og så er det herinde, ja. Ja, herinde. Vi skal bare lige have den det til. Den har siddet forkert. Ja, den har siddet forkert. Sådan der. Ellers så skal vi bare hente tage signalet på ydersiden, i stedet for på indersiden. Fordi her på indersiden, der, skal vi, der kan vi ikke, fordi der kommer over til. Hvad fanden? Der er den, der påvirker noget ned. Altså her skal der være lava, ikke? Jeg var bare her i midten. Vi laver lige lava, så ved vi hvor det er. Så ved vi, så vi styrer på PC'er. Så bliver det. Bliver det fint der. Det er det. Hvor er der skønt der? Yes, lava. Og nej, man skal selvfølgelig ikke kunne redde sig selv op af det, så jeg gør lige sådan her også. Og det skal være. Hvordan står gulvet lige nu? Er det åbent eller lukket? Ja, det er lukket den ene side og åbent det over. Hvad med væggen? Den er åben, så det fandme fungerer fint. Prøv lige at lukke væggen, det kommer til at stikke døren, så ved du. Ja, men jeg skal lige. Pis. Det her, det bliver pladskrævende. Nej, nej. Det er sgu ikke så fint. Hvor fanden er de henne? Stod der begge to? Okay, fantastisk. Så skal jeg lige have den klods der igen. Hvor heldig. Nej, lave, fantastisk. Så skal vi bagom. Hallo, goddag med dig, du. Det var den forkert. Nej. Jamen, så er vi fri ved at krydse ind over hinanden på det område her. Skal det ikke længere ned? Skal de der repeater ikke tage ned for at virke? Det behøves de, det behøves de skal man ikke. De påvirker dem der. Vil det? Nej, det gør jeg ikke. Jo, det gør. Nej, det gør jeg ikke. Påvirker de faktorerne? De påvirker ikke faktorerne, de skal herned, ikke? Virkelig? Det er sådan her, ikke? Jeg mener også, de fungerer den. Fuck det! Nej, det virker ikke før. Ah, mindre fejl, mindre fejl. Ja, det kan jeg godt sige, det er faktisk også det samme, jeg gjorde herovre. Vi kan jo bare godt, vi behøver ikke engang sætte delays på, vi kan jo bare give dem her der. Yep. Hvor meget delay skal der være? Fuld delay? Ja, bare fuld delay på dem alle sammen. Og så skal de bare forbindes. Hvor er, hvor fanden? Det må være der. Yep, jeg fandt det. Du fandt, du gravede lige op igennem det. Jeg fandt signalet. Så skal vi lige rykke signalet i en blok, tror jeg, for ellers kan vi ikke grave hold af. Kan vi ikke lave en spiral? Gør sådan der. Der er ingen, der opdager det. Okay. Der var det just. Whoop til! Så, okay. den virker omvendt. Yes. Vi skal ned og have sat en converter på. Der er slet ikke plads til. Eller vi fjerner det lag, der bygger den der. Jeg bygger den til en højere op, eller hvad? Ja, fjern den her. Det er modul. Og så bygger vi den bare der. Så bliver du fanget, gør du ikke? Nej, bare helt grav mod. Nå, en helvede kommer vi så. Nå ja, der er selvfølgelig et lag mere, ja. Yep. Så det er ikke. Oh my god, det er det bliver noget. God fucking dammit, gravel. Det er det bliver noget close shit. Ja, men man skal ligesom lære vakuumpakke tingene. Ja, det er det med en vakuumpakke, det er helt sikkert. Ligesom du kan også, bygge en fin kanon, der kun er fylder, hvad det er? 6 gange 5 blocks. Med autolader. Jeg har sat den til, men det virker underligt nok, ikke? Helvede. Når porten også er åben, så virker det jo for helvede. Så er bare den anden side, der lige skal sættes til. Har du sat den til? Det burde have. Der kommer ikke nok signal igennem. Nå, så bare lige sætte den repeater på. Ja, så skal vi bare lige kalibrere med en repeater her på. Næste problem. Så er vi nødt til at få en repeater her også. Ellers skal vi give de her over en tand mindre delay. Det er også muligt. Okay, så prøv nu. Skal prøve nu. Hvad fanden sker der for den der? Der er meget stempel. Sådan.
Så prøver jeg lige at skjule det hele lidt her. Så en lille sød gang. Åh, det er gået noget hurtigt, den hul. Ja, ikke? Så mangler det bare lige, at man lige, ligesom, lige kunne sætte en lille smule forsinket på, så man åbner her sådan. Nej, det må den fange hernede. Og så sådan, åh! Der skal være mere delay på. Mm. Bare lige et par slag delay på den. Bare på hele input-signalet til den. Eller skal vi lave inputten længere væk? Ja, det tror jeg, det fungerer bedre. Sådan, så vi laver den i der, ikke? Sådan der. Og ikke helt input der. Så vi kan udnytte det. Udnytte det. Jeg skal bare udnytte pladsen hernede. Så skal vi fjerne den der, så skal vi... Den skal, hvis vi kan få den... Den der skal vi have brug i hvert fald. Den skal åbne med det samme, ikke? Den putter vi bare herover langs kanten. Ja. Der. Sådan. Nu får den direkte signal, så håber jeg bare, der er nok. Ellers så sætter vi lige en ting på, sådan der. Den der kan vi hæve i takt. Så er den anden der, vi skal have plads til hernede. Vi skal have lavet noget... Det der skide gravel der, mand. Hvis vi... Der er en masse forsinkelse på. Det her kan vi bare... Ja, vi kan bare lade en dobbelt en her. For sådan en gang. Så kan vi få godt med forbindelse... Ja, lige her. Så kan vi sætte... Sådan der, nu kommer der bare til at opstå et redstone kredsløb her. Ja, må lige ret. Så får vi i hvert fald god mængde forsinkelse allerede der. Hvad hedder skal vi... Major fail. Ah, nu ved jeg hvad det gør. Sådan. Det er bare det problem, fordi at fælden åbner lige nøjagtigt samtidig som døren. Ja. Yeah. Vi skal lave pressure plate. Det er det, vi gør. Der er nemlig lag nok, til vi kan lave pressure plate lige ovenover. Prøv at for sjovt til at starte porten døren nu, når lige nysgerrig, hvordan vi kører nu. Nu lukker jeg, ikke? Den åbner lige nøjagtigt på samme tid. Ja. Så hvis vi laver pressure plate her. Så skal vi måske lave gangen her i smooth stone. Jeg kan allerede nu sætte den til, hvis det er. Slukker lige håndtaget. Så er vi sådan tvunget at gøre det her. Det skal ikke være alt for oplagt. Så er jeg nok klar. Nej, au! Au, oj! Hvor fløj jeg bare helvede til det her. Det ser du træder der, hvor lang tid går der så for de der åbne? Det går lidt for lang tid. Så, hvad laver du for det op igen? Jeg prøver at skjule hullet lidt mere. Hvad nu hvis vi bare sætter noget mindre delay på dem her, så de åbner sådan set næsten med det samme? Jeg graver mig lige noget her. Oj! Det er det, jeg sidder og tænker på, om det kunne være sjovt, hvis man først lige går ind og sådan, ah ja, og så falder i, fordi man prøver at gå igennem. Nu virker den! Og man bliver fanget hernede også, du kan ikke komme op igen. Nej, det er da sjovt. Ikke engang, hvis du er kreativ. Så skal du tage ødelægge signaler. Jeg har bare smadret det hele. Bare prøv at du tabte vand dernede med en redstone. Og så for at skjule det hele rigtig godt, så skal vi finde... Nej, du bliver fanget igen. Man kan ikke nok komme op. Det fungerer. Som det skal. Så tænkte jeg at putte gravel ud over alt det der. Ja. Okay, det kan den ikke der. Det skal nok blive sjovt. Det vi gør, det er, vi gør sådan her. Jeg gør det noget med world edit. Det kunne du også. Because I like it. Replace gravel sandstone. Replace er sandstone. Vi har så bare problemer med pressure plates. De er alt for åbenlyse. Ja, du rører ned. Men de får åbenlyse at se på lige nu. Men altså, den virker jo.
Og man kan, oh, man kan kun lige nøjagtigt nå op med Christian. Nu er den bugget. Nå, det er dig, der har bugget. Ja, håndtaget virker jo også. Jeg synes ikke, at indgang er kreativ nok. Ja, god idé. Bokker det ikke op med... Nej, nej, det rører ikke noget. Jeg tænker, om man kunne lave et lille ansigt der på væggen. Ah, snedigt. Og jeg creeper face. Ja, det vil sige, han har sådan røde øjne. Det er en meget fed måde, den åbner på. Den åbner sådan med bunden, den kører... Først så kører døren tilbage, og så kører bunden op også. Mm. Oh, det bliver bare fanget dernede, du gør. Hmm. Jeg ved, om det ikke kunne være... Om vi skal stryge gulvet herfra... Ja, fra... håndtaget, så bare kunne forbinde til... pressure plates. Det kan vi godt. Vi kan lave sådan en lille... Vi kan bare... reserve. Nej, nu smadrer du mig. Oh, vi skal også lave det her om til... Ja, det er mere fordi, jeg vil prøve at skjule de her pressure plates. De er lidt åbenlyse på sandstone. Nej, ikke sådan der overhovedet ikke. Ingen der ser. Ingen game mode. Ej, jeg kan ikke komme op i game mode. Men jeg kan rundt i alt det elektronikken hernede. Det er da dejligt. Gå hernede og griefe. Det bliver så spændende at griefe det her. Ja. Jeg havde lige glemt, at vi havde den her søjle, der blinker op i toppen. Nej, vores port kører vel stadig. Jeg kan ikke komme op, gør du det? Nej, jeg tror du har kommet op. Nej. Oh, jeg gik bare stadig rundt dernede, jeg kan ikke komme op. Så du lige, du har fundet vejen op. Jeg glæder mig til, at de begynder at lave sandstone-farvede pressure plates. Det er spørgsmålet, der giver, så tror man skal finde nogle... ja, nogle mats. Et vokselboks måske. Jeg har måske noget, der kan bruges. Kan man snuse ind? Nej, det kan man ikke. Vi kan også bare lave den rigtig ond, så det bare er sådan... Prøv du herned, så er du bare fanget for evigt. Er den bugget lige nu, eller har du lige slået kredsløb i stykker? Ja, nej, ja, det var slet det. Ah. Så ser jeg fast tråd ned. Nej! Fuck, jeg dør nu. Nej! Ikke. Det er sådan. Må jeg godt komme op igen? Nej, prøv lige at smule, snige mig væk. Det mangler bare lige... Det mangler bare lige at have lavet bedrock dernede, som man ikke kan hugge sig igennem. Ja, men hvis du først er i lava, så tror jeg ikke, du tænker så meget på hugge. Tror bare, du går panik. Ja, hvis du ikke har uendelig liv. Det er the ultimate griefer fælde. Hør, skal jeg ikke ja, for den er slet ikke oplagt. Nu er jeg også fanget ned. Ja, for helvede. Jeg er fri! Så nogen er dumme nok til at falde den her fælde. Det vi gør på den anden side... Nej, man skal jo kunne se, hvad fanden man mangler. Ja, der skal være et lille skattekammer hernede. Ja, så skal vi lave hoveddøren ud af glas. Så man kan se igennem. Det kunne også være. Men jeg sad mere og tænkte, det kunne du også gøre. Men jeg sad mere og tænkte på at lave en glasmontre her, om du kan se hvis du går ovenpå den. Og så tænkte jeg, jeg kan kun komme igennem på én måde. Prøv at se, hvad jeg har lavet nu. Nej, stemplerne er jo ikke gennemsigtige. Jeg er stor idiot. Så er man vel ikke i tvivl om, der er stempler. Det er smukt, det her der. Det er fantastisk. Det er awesome, yes. Vi må bygge noget mere redstone på et tidspunkt. Ja, det er ganske underholdende. Prøv at øve sig lidt med det her. Ja, nå, det her det er simpelthen skattekammeret. Ja, så tænker jeg på sådan lægge lidt nogle diamantblocks og sådan lidt af hvert hernede. Oh. Så ser jeg, om der er nogen, der er dumme nok, så går i fælden. Hvis de er, så skal de have dumme flade. Jamen, det giver vi så mange på serveren alligevel, så... Hvad siger du? Der... Dumme flade. Ja, hvad siger du? Hvor man finder sand henne? Ja, i ja, det er sgu. Ej, det er sgu. Det er et godt spørgsmål. Retarderet. Hvor har vi den henne? Ah, glas. Der er jo ikke sats mange knive i skuffen der. Det må man sige. Sådan der, fantastisk. Og så laver vi lige hovedpræmien her. Sådan der. Det er lige før man ikke engang kan griefe sig igennem den der Ja, meget bare lige have beskyttet område. Ja, så man ikke kan komme igennem andre steder end bare ind over. Så skulle du næsten fjerne håndtaget, fordi så har du bare et lille problem her, ikke? Hvis du prøver at komme ind, så kan du ikke rigtig komme ud igen. Så kan du fange folk herinde. Nå ja, for evigt. Men hvis du fjerner håndtaget, så kan folk sige, jeg skal igennem her. Inden at døren så falder i her og dø.
Nu kan jeg så ikke befri det, fordi jeg er jo fanget inde i boksen. Okay, er det lige for det, jeg tænker på? Og lige nu der er den eneste vej ud. Du kan trykke på de her samtidig. Oh my god, der kan virkelig fange nogle mennesker, den kan. Mhm. Hvis sådan var beskyttet ejendom der. Der er én vej igennem. Bare lave den i bedrock. Nej, det kan vi ikke engang. Bedrock kan man ikke rykke med pistons. Nej, så princippet er, at hvis du skal derind lige nu, så er en nødt til at stå her. Kan du hoppe over en? Nej, det kan man ikke, fordi du rammer en ganske god fælde. Den er rimelig godt lavet. Man kan ikke se, at der er en fælde, fordi det er en del af døren, som bliver til gulv. Mm. Det er jo, hvis jeg stiller mig her, den halvdel, der er herude for døren, bliver lavet til... Mm. Det lægger du ikke mærke til. Den kommer du ikke lige igennem. Jeg vil ind for evigt. Jeg vil ind. Tak. Øj! Genialt. Det er jo sjovt bare at sætte sådan nogle random huse her rundt omkring på jeres server. jeg har lavet fælder, hvor det bare var TNT i hele deres ansigter. Jeg synes, det er sådan en skam at bruge TNT. Bare lave sådan nogle huse rundt omkring, der faktisk er beskyttet, så de faktisk ikke kan ødelægge. Skal jeg lige TP dig til et af dem? Ja, hvorfor ikke? Se her engang. Hvad kalder det? Er det Home 5? Nej. Fanden. Home 4? Jeg er lige gerne prøve at se. Nej, det var heller ikke her. Home 6? Der skulle heller ikke i... Hvor fanden satte man home der? Home... 3? Ja, der var den. TPPVGXP. Ja, sådan der. Jeg kan ikke rigtig huske. Er du herinde nu? Ja, det er du. Yes. Det passer mig også helt fint. Jeg var faldet ned i hullet. Prøv at kigge op. Det hus der. Ah. Flot hus. Ganske godt, hvem har bygget det? Terrasseren, han er syvet. Han er også 41. Han har virkelig evne, må man sige. Han er kreativ i hvert fald. Oh my god, han har bygget videre. Rigtig flot bygget, må man sige. Åh, mine klunker, de gør af nu. Shit. Jeg håber, at det her det bliver coverbilledet på den her video. Oh my god. Det her skulle næsten bruges til ligesom præsenteret server med, vil jeg sige. Ja, det er eddermame flot, og der ligger farm ud i alle de der. Ja, virkelig fandt. Nå ja, men by the way, du er ikke det, jeg viste dig. Det er okay, jeg falder ned igen. Men det der eddermame syge hoved. Det må man sige. Hold rigtig flot bygning. Jeg har lyst til at pause lige nu. Tog et billede nu. YouTube page screenshot dertil. Det er herovre. Tænker jeg så synes, at måske han skulle gøre det med sin bund. Jamen, det er et bunden skal rives ned, sagde han. Ja, det er også, jeg mener. Ej. Ikke du blevet af endnu. Jeg vil et drivhus. Sådan. Er du nede i vandet? Prøv at se hernede, der har jeg lavet sådan en hemmelig rum. Med sponge. Prøv du at nå over til den ende derovre. Åh, fandt du ikke, jeg kommer herned nu? Det er idiot-testen det her. Det var federe. Hvad var det, du gik på der? Arh, nu er TNT så blevet fjernet på sømmer, så det ikke kan gøre skade, ikke? Yes. Men hvis du ikke var gamer, så har du mistet rimelig meget liv der. Og, yes. Og som I kan se, så en gang der virkede det her, der kunne du simpelthen... Ej. Ja, men jeg sad og tænker lige nu, min Minecraft bugget. Eller lagget. Jeg kan ikke bevæge mig. Du bevæger dig lidt. Ikke på min skærm. Der er fuldstændig frosset. Det sker tit. Minecraft er crashed. Ej. Der er den der, så fungerer det igen. Hvis du vil være hele vejen henad... Hvis du ikke var game mode, ikke, så ville du dø af det der TNT på vejen. Før i tiden, der sprang den også brun luft, det er derfor rummet er så havet. Og så herinde. Gave! Og du kan ikke komme ud af den. Du kan ikke komme ud af dispenseren igen. Sådan der. Nå, vi ses. Men ja, Er der mange, der er dumme til at hoppe på den her? Ja, der er mange, der går ind i de fælder her. Jeg synes, en af de mere oplagte nogen, det er bare sådan et helt hus, du bare har et håndtag i. Okay, det var ikke meningen det der. det er sådan nogle fælder, jeg selv har faldet i flere gange. Hvor der er hus, og så er det bare ingenting. Ja, den er normal nysgerrighed. Du går ind i et hus, og bare er et håndtag. Ja. Et stort hus uden håndtag, så tænker man, er nogen, der har en mini under eller et eller andet? Og så trykker du i håndtaget, ikke? Og så... Inden du kommer ud, så springer hele huset i luften. Fanden er det hen her? Nå, så tager vi... Flot træ. Home 5. Ja, det er spawn træ. Sådan der. TP, PB, GXP, er der nogen, I bygger, eller har en mod til at lave dem?
Træerne, det er et mod. Ja, det er også meget, meget kedeligt, hvis I bygger dem. Ja, for fanden. Men det er det i hvert fald en god fælde. Men det er bare, at man ikke kan se det der diamant derinde. Mm. Man kan jo ikke engang komme derind. Nej, det er det godt. Det gør alt så meget sjovere. Da. Og så bare fange dernede. Ja. Og den lukker dobbelt. Den ene halvdel af den er jo dobbelt beskyttet med både porten og det andet. Det kunne være sjovt at placere sådan en her ude i ørken. Lige pynt bygningen lidt mere, og så bare sætte den ude i ørken. Ja, jamen selvfølgelig. Man kan jo altid bare bære det her af. Mm. Alt det her ubrugelige... fuck her. Jamen for lad den til at passe ind i ørkenlandskab lidt mere. Det kunne være rigtig, rigtig underholdende. Hvor vil vi bære alt det her overflydende af? Under pressure. Okay, der var det der. Der er ved at skjule det der, så det er sgu nok være noget syn lignende herovre. Ja, sådan der. Hit the ground to art, det var samme ærgerlig base. Sådan der. Så er den klar til at blive paced ind i en ørken. Måske. Nej, det kunne vi ikke. Ja, det ødelægger signalet det der. Sig mig, hvad laver du? Men jeg sad lige tænkt på at sætte redstone lamps om på. Nå. Men det skal man bare hæve den op, for ellers så kommer de i kamp med signalet under. Ja, det er sgu rigtig nok, det går ikke. Jeg har ikke brug for den. Nej, jeg får hævet klokken sgu mange. Men det kan være, der vender tilbage med nogle flere redstone. Ganske almindelig hygge gaming. Altså, helt chill. Ja. Det er ganske hyggeligt. Må vi sidde og lære jer lidt. Det er stadig på Giga-serveren, men jeg gider ikke sige hvor. Så bliver det helt bare griefet. Folk var sådan nederen. Vi kan slutte af op i Mongolporten. Se om vi kan komme igennem først. Skal vi se om vi kan komme igennem først. Du bugger meget op. Så sidder jeg også bare og flokker i det tvivl. Ja, jeg kom igennem. Ja, jeg kom også igennem. Nice. Lige i hjørnet. Fantastisk. Den der blok, den bliver også bare skubbet rundt nu, den er placeret. Mm. Ej, prøv at se. Vi bliver bare skubbet rundt i de der blokke der. Det er faktisk meget sjovt lige. Det ser faktisk meget fedt ud, det der. Oh my god. Det er faktisk rigtig fedt. Den æder blokkene. Det er faktisk rigtig fedt at se på det der. Nogle gange så nuker den nogle af blokkene. Men jeg tænkte, nej, det er fordi den har jo ekstra rum i siderne. Den har jo fire. Det ser bare rigtig fedt ud, det der. Man kan lave sådan en random app, der kører op og ud af en af væggen og muligt. Ja, det er faktisk meget fedt, det der. Det eller den har selvfølgelig sit mønster, men det er virkelig lækkert, det der. Hold det kan. Det der kan man bare se. Random lort genererer sjove ting. Det må man sige. Hvor er det spændende. Nå, det var da en god slutning. Kan I have det godt alle sammen? Mig og Jacob, vi smutter for i dag, og så må vi ses næste gang, jo. Bye bye. Det er skidt.